Den rigtig god forretning at ansætte højt uddannede udlændinge viser en helt ny analyse fra Dansk Industri. Virksomheder, som har udenlandske eksperter ansat, har en produktionsudvikling, der er knap 3% højere i forhold til de virksomheder, som ingen udenlandske eksperter har ansat. I går fortalte vi om russiske Camilla Sultanova, som har øget eksporten i et containerfirma. Og i dag kan vi så fortælle om brasilianske Luciana Gastelum, der på kort tid er blevet en stor succes i et lille fynsk maskinfirma. Det ligger herover i São Paulo og Rio, ikke? Chef og medarbejder hos den fynske maskinfabrik Rollermatic kigger på deres latinamerikanske eksportmarked. Og der er ingen tvivl om, hvem der kender det bedst. Udover at jeg kan tale et sprog, fordi jeg er vokset op i et andet land, så har jeg også en forståelse for kulturen derover. Jeg er meget bevidst om, at for eksempel den samme formulering kan blive opfattet vidt forskelligt afhængig af, hvor man kommer fra. Bom dia, aqui é Luciana Gastelum, da Rollermatic. Luciana Gastelum er oprindelig fra Brasilien. En stor fordel for hendes arbejdsplads, der producerer udstyr til fremstilling af poser og netop eksporterer til de latinamerikanske lande. Mentaliteten og så videre, omgangsformen, har hun jo en bedre basis for at kende. Så det mener jeg, der har vi en utrolig fordel i at have en lokal kendt. Vi gør det her, fordi at vi tror på, at det kan give en økonomisk gevinst. En helt ny undersøgelse fra Dansk Industri viser faktisk, at højtuddannede udlændinge giver danske virksomheder et produktionsløft. En årlig gennemsnitlig produktionsgevinst på godt 2.500 kroner per medarbejder. Det er faktisk rigtig meget, fordi det er vigtigt at huske på, at i analysen, der kigger vi på den ekstra gevinst, at udenlandske eksperter har i forhold til danske eksperter. Og det er jo klart, at hvis man har kigget på den samlede gevinst, så er den været meget større. Ifølge analysen fra Dansk Industri er udfordringen dog at fastholde den højtuddannede udenlandske arbejdskraft i Danmark. Men ikke i Luciana Gastelums tilfælde. Min familie trives her, så det er her, vi skal være. Jeg plejer at tage til São Paulo. Så hun vil også i fremtiden stå i spidsen for virksomhedens eksportmuligheder til Sydamerika. Luciana Gastelum fik sit job gennem projektet Academic Link, som har til formål at få arbejdsløse akademikere i job.